Jeg vil snakke lidt om bisfenol A. Så jeg vil have lavet en lille disposition her. Jeg starter med at snakke lidt generelt om hormonforstyrrende stoffer. Så vil der komme nogle strukturformler, altså hvorfor bisfenol A det er et hormonforstyrrende stof. Hvor forekommer det, og nogle skadelige virkninger. Og så til sidst et løsningsforslag. Men hormonforstyrrende stoffer, det er stoffer, der simpelthen forstyrrer den naturlige hormonbalance. Hormoner, det er jo transmitterstoffer, signalstoffer i kroppen. Og et hormonforstyrrende stof er så et stof, der ligner, altså minder om naturlige hormoner. Der findes to typer. Der er agonister, og så er der antagonister. Som det her, den øverste viser, den viser, hvordan en antagonist virker. På det her, der har vi østrogen som hormonet, og så har vi et antiøstrogen stof som det hormonforstyrrende stof. Det vil sige, at det er et stof, der kan binde til østrogenreceptorerne, men det har ikke nogen indflydelse, det påvirker ikke. Så det optager egentlig bare pladsen fra alt det andet østrogen, og dermed så har det simpelthen en sænkende effekt på østrogen i det her tilfælde. Nedenunder ser vi så en agonist, der fungerer på samme måde som her, der har vi østrogen igen. Og så kan vi se, at det østrogen-lignende stof herover, det binder til samme transportprotein og østrogenreceptor, men så illustreret, at det binder ikke helt lige så godt. Det er fordi hormonforstyrrende stoffer oftest virker lidt svagere. Men altså en agonist, den forstærker ligesom effekten af i det her tilfælde østrogen, og en antagonist gør så det modsatte. Her har vi to strukturformler. Det ene her for bisfenol A, og den anden for østrogen. Man kan se, at begge stoffer er upolære. Det kan ses på OH-grupperne, og på bisfenol A er det meget tydeligt, som den er fuldstændig symmetrisk. Ud fra de her billeder, der kunne man gætte på, at det område af østrogen, der binder til en receptor, det kunne være det område hernede. Den gruppe her, da den er magen til heroppe ved bisfenol. Så det vil være et kvalificeret bud at sige, at det må være det aktive område, det der ligesom gør, at bisfenol A, det er et hormonforstyrrende stof, der er agonist til østrogen, da det binder på samme receptor og samme virkning. Og det er et steroidhormon. Østrogen er et steroidhormon, og bisfenol A vil jo så være det, man kalder minder om et steroidhormon. Hvor forekommer bisfenol A? Det forekommer mange steder i vores hverdag. De mest alvorlige steder er selvfølgelig i fødevarene, for det er der, vi indtager det. Og dermed er vi ekstra eksponeret for det. Så emballage, dåser og plast, både i sådan almindelige konservesdåser, i coladåser og i vandflasker og andet blød plast. Så skadelige virkninger. Nu har jeg bare lige taget 3 af de emner, der sådan er meget debatteret. Det kan skade mandens sædkvalitet. Så kan det være yderst skadeligt for især drengefostre, mens de er stadig i første stadie. Og til sidst så kan det altså også, er det også mistænkt for at være kræftfremkaldende. Hvis vi starter med den skadelige virkning her. Her ser vi en østrogene stoffer. I det her tilfælde er det altså bisfenol A, vi snakker om, som jeg viste tidligere minder om østrogen. De har en negativ feedback på hypotalamus, som jo så selvfølgelig styrer hypofysen. Den her negative feedback gør, at der bliver produceret mindre LH. Og det hæmmer så, på den her figur kan man se, at det blå her, det er testosteron. Det hæmmer produktionen af testosteron. Og testosteron er jo altså det primære mandlige kønshormon. Så det er klart, det er et problem, som står her, opretholdelse af handlige kønskarakterer, skæg og dyb stemme. Derudover så bruges testosteron jo altså også til produktion af sædceller, og derfor er det jo også, kan det også være medvirkende til at skade mandens sædkvalitet, hvis man får unaturligt mange østrogene stoffer i kroppen. Her kan man se en figur, der viser fosterudviklingen. Vi ser en drengefoster, der altså har Y-kromosom. Og det er altså de her Sertoli-celler, der skal aktiveres for at danne noget mandlig kønsudvikling. Problemet er, hvis der er mange østrogene stoffer, som hvis det her snakker vi under graviditeten, hvor moren kan have indtaget for eksempel meget dåsemad, så hun har højt niveau af bisfenol A i kroppen, som jo er et østrogenlignende stof,
Det kan være med til at hæmme hypotalamus og hypofysen, og over eller via moderkagen kan det altså overføres til barnet, som dermed får dannet mindre FSH, og det kan altså være et problem i forhold til at aktivere den her sertoli-celle, og det resulterer jo, som man kan se her, i en kvindelig kønsudvikling. Så det er et rigtig stort problem, eller det kan være et rigtig stort problem for drengefoster, ikke et lige så stort problem for kvinder, eller for hunlige foster. Ja, løsningsforslag. Der er jo selvfølgelig den oplagte at skifte dåserne ud. Og det fik jeg ikke sagt tidligere, det kommer nu så, hvor det findes selvfølgelig de her emballager i plast, der bliver det brugt til at blødgøre plasten. I dåser, der bliver det brugt som sådan en lak på indersiden af dåsen. Ikke for at modvirke den her metalsmag, der kan komme. Så det er egentlig ikke fordi det er en nødvendig lak, men det er simpelthen fordi vi kan ikke lide smagen af metal. Derfor bruger vi det. Så, men der kunne selvfølgelig være pap. Sagde jeg metal? Jeg sagde metal, det er godt. Hvad hedder det nu? Så et løsning kunne selvfølgelig være at bruge mere papemballage i stedet for dåser. Og i forhold til drikkedunke og andet væske, der kunne man jo så måske bruge mere glas og mindre af det her bløde plastik. Og generelt skære ned forbruget af det. Alle de her tre, de kommer nok ind under det sidste punkt hernede, som er lovgivning. For det er klart, at hvis bisfenol A er den billigste måde at producere de her emballager på, så er det den, som producenterne vil bruge. Sådan er det jo altid. Så der kunne man jo foreslå enten et forbud eller en mærkning af produkter. Så altså et fuldstændigt forbud mod bisfenol A kunne jo være at foretrække, ellers i hvert fald at mærke på produkterne, hvis der er bisfenol A i. For problemet det er, at man kan ikke læse på produkter, om der er bisfenol A i. Der er selvfølgelig det lille problem, at hvis man vælger et forbud, så kan producenterne nok bare finde på at finde et lignende stof, som vi så i en dokumentar der, så var der bisfenol B, som var mistænkt for at have samme effekt. Og så skal vi jo bare starte forfra med forskning, så det er jo lidt en skruen uden ende, fordi man vil gerne finde stof, der har samme virkning, og med samme virkning hører til de samme konsekvenser eller de samme effekter. Nå, jeg har ikke så meget tid. Politik og penge. Det der med for nylig så EFSA, som er EU's fødevaremyndighed, lige frikendt bisfenol A, i hvert fald i de mængder, de bliver brugt i dag. Dog er problemet, at cocktail-effekten, altså effekten, der kan fremkomme, når man blander forskellige, når man blander alle de her hormonforstyrrende stoffer, den er ikke medregnet i den her undersøgelse. Så derfor er det jo en diskussion mellem emballageproducenterne og forbrugerne, eller forbrugernes forskere og talsmænd. Så ja, det er et problem, men der er løsninger for det. Det er primært politiske løsninger, og det er nok penge, der står i vejen for at få de her løsninger igennem.